Svend, har du en tus? Vent op, så tager fast. Bare den helt ned, ikke også? Jo, bare gør det. Ja. Æder han den op i hullet, da? Nej, det er fint. Det er fint. Vi er lidt syd for Odense, og her er vi ved at lave den første ladestanderdsstation sammen med Nordlys. Det vi står i her, det er her, hvor kablerne bliver trukket og kommer op her til ladestanderen. Og når det så er færdigt, så kommer bilerne til at holde lige her, hvor vi står. Og så har du alle sensorerne hernede imellem. Så skruer det op for lysstyrken, hvis der kommer en bil. Ja, så signallamperne, der viser, om der er nogen, der er lavet. Okay. Og hvordan var det, man kunne se det, sagde? Det er farver. Ja, men det er farver, der angiver det. Okay. Hold da fast. Ja, der er alligevel Det er da nogle stykker. Ja. I dag åbner vi vores allerførste ladepark. Den første ud af 15, som vi kommer til at sætte op i år, og som vi får til at lykkes, fordi vi samarbejder med Kemp og Lauritsen om det. Jamen, vi er bare ved at sætte den sidste lampe op. Og der skal vi lige have fisket kablerne hele vejen op igennem lampen. Det vil lige anvende rigtigt. Det her er den første nordlysladestanderdsstation ud af de 15, vi skal have lavet i år. Jeg startede jo 43 herude lige efter efterårsferien. Så det er et lille halvt års tid, vi har gået her. Simpelthen hele vejen igennem, så har det været med fuld fokus og en indstilling til at få det til at lykkes. Så det er en rigtig stor dag, og dejligt, at vi kan fejre den også sammen med Kemp og Lauritsen.